Velkommen tilbage til Swag Talk. Her står vi igen, drengene med en swagger på 140. I dag tager vi udgangspunkt i klassisk stil og hvordan du kan mixe det med din egen. For eksempel når du skal i byen eller til en finere familiefødselsdag. For eksempel hvis du skal i klubben, så kan du tage shades på. Vi er jo rockstars, can't fuck with that. Det er vores haterbloggers til alle jer, som sidder derude og hater på os, fordi vi gør det, vi har lyst til. Der er måske nogen, der tænker, shades, det går ikke i klubben, men don't care. Vi har neckstraps på, så de hænger ned, så de ikke bliver væk lige pludselig. Der er pink på siderne af solbrillerne her, som er det samme som G-Shocket her, som også er pink. Så har vi en Superbia skjorte på her. Med patches på, super fresh. Straps på hver sin side for lige at spice det lidt op. Sorte jeans, Ralph Lauren belt. Og så beviser vi gang på gang, at Vans skal gå med alt. Hvis vi prøver at gå over til min stil, så er det med jakke på, også stadig skjorte, men en jakke, som er lidt anderledes end normale sorte. For lige at lave en påfugleeffekt og få lidt ekstra ud af det og spice det lidt op. Så kan man jo tage en grøn skjorte på og en grøn jakke, som gør det hele lidt mere fly. Så har vi et par almindelige sandbukser her. Sidder utrolig dejligt. Vi vil helst ikke have jakkesætsbukser, for de er lige lidt for loose i det og sidder ikke rigtig fedtet. Super dejlige sko, som er håndsyede. Dejlige læder. Føles som morgensko at komme i klubben i. Nu hvor vi ikke må gå med sneakers i klubben, så bliver vi selvfølgelig nødt til lige at spice det lidt op. Hvis man skal tage en accessory med i byen, så kan man jo, i stedet for shades, kan man jo også bare tage clear glasses med, som har været stort. Lidt specielle Casell glasses. Der er sikkert ikke mange, der har set dem før. Der er ikke mange, der tager rock dem, for de er meget specielle. De er super fresh. Ja. Yeah. Nu har jeg, som I kan se, taget butterfly på. Det kan man gøre. Man kan også tage tynd slips på, hvis man bare kører skjorte. Hvis man lige vil spice den også en lille smule op. Ikke hvis der er jakke, så gør man det ikke, fordi så ser det lidt dumt ud. Og så et råd til jer derude, et fashionråd. Lad være med at være bange, hvad andre folk tænker. Det kommer man længst med. Og så kom i klubben med We Don't Give a Fuck attitude. Ja, præcis. Så kører det. Yes, sir.